Sikker blyant. Hvad skulle det til? Jamen, jeg skulle herhen på street, jo. Vi skulle bare dø. Der er rushing mid, der er rushing mid. Der er rushing mid. Det er ligegyldigt, Martin. Bare lad være med at give info. De giver ikke en blue. Come here with bomb. Jamen altså. They are all B. Why go banana? Altså. Why go banana when they are all B, man? Jesus fucking Christ. Please F1. And just delete the game blue. Står bare og holder bomben på bananen jo. Ja. Altså. Og så synes jeg med en AV. Ja, det er ham, der plejer at have. Så dør jeg nu. Hvor er det typisk.